Velkommen endnu en gang med os ind i vores varme, behagelige hyggestue. Mit navn er som altid Victor Fogh, og med mig igen, der har jeg jo den guddommeligt smukke, behagelige, dejlige medvært, Mathilde Nystrøm, mine damer og herrer. Tak skal du. Skal jeg starte sådan hver gang? Ja, det tænker jeg. I dag, der skal det jo handle lidt omkring, hvordan vi mødtes. Mm. Vi lavede jo en video om det, men igen, den var kort. For det skal den jo være, når det er til TikTok, Instagram, så der er jo så meget guld, som hvordan det var at møde din far for første gang, og alle mulige gode historier, som der ikke kom med. Og hvis vi bare lige skal tage den fra toppen af, så alle er med, også hvis man ikke lige har husket videoen. De har set den, men det kan godt være, at man ikke lige kan huske den jo. Det lyder arrogant. Nej, det gjorde det ikke, skat. Nå, okay. Det synes jeg ikke. Jeg synes bare, det lød lidt sådan... Ja, men hvis man ikke lige kan huske den, så et lille recap. Det er jo, at Mathilde og jeg er jo high school sweethearts. Vi gik på Statsgymnasiet sammen her i Aarhus, og gik på samme årgang. Vi gik ikke i samme klasse, men vi skulle ligesom have nogle fag sammen. Så blandt andet havde vi idræt sammen, og vi havde tysk sammen. Yes. Det var de to fag, vi havde sammen. Ja. Og jeg havde faktisk ikke tysk sammen. Jeg havde bare den samme tysklærer. Så. Okay. Så. Det er bare teknisk set, her vi færdig. Nej, men vi var på en tysk tur sammen i hvert fald, så vi havde noget tysk sammen. Kan vi blive enige om det? Ja, det godt. Kan vi blive enige om. Men vi havde primært idræt sammen, og man kan sige, der var Mathilde, hun stod simpelthen så sindssygt skarp, så der gik jo konkurrence i det blandt gutterne om, hvem der først kunne score hende, ikke? Og den gik jeg da selvfølgelig med. Det er klart. Jeg håber, at det var mere end bare en konkurrence. Det startede som en konkurrence, men så blev det til et livslangt kærlighedsforhold. Men i den alder troede jeg, at jeg skulle nedlægge mange. Så det er gymnasiet. Det var ærgerligt. Men det startede og sluttede med Mathilde, og det er jeg meget glad og tilfreds med. Det var godt, skat. Ja. Det lyder som om, du har jo haft andre kærester før mig også, så det startede ikke med mig. Nej, jeg har været i gang. Du har været i gang længe. Jeg har været i gang, siden jeg var helt lille. Hvorfor skal det lyde så ulækkert? Ja, det lyder faktisk ikke sådan. Nej, men du er den, altså, hold nu op. Du er min første rigtige kæreste. Tak, skal det. Lige ud over hende på efterskolen. Men ellers så... Ja. Ej, Mathilde, hold op. Men ja, vi havde jo, hvad kan man sige, idræt sammen, og det hele gik jo ned på den famøse tur til Tyskland, som vi havde sammen, hvor vi skulle køre i bus derned fra gymnasiet sammen. Og mit move var jo, at det er jo sygt nørdet, men jeg havde jo 2 Nintendo'er med. Ja. Jeg havde 2 Nintendo DS'er. Fordi ellers kan man jo ikke spille sammen, jo. Det er jo ikke ligesom Switch, hvor man bare kan give controller ud. Når man lige ser det på den måde, hold da op. Det er high risk, high reward. Det er sat ned på high risk. Jeg tror, der er mange men high reward for mig, ja, fordi jeg blev imponeret. Præcis, og det er jo det, jeg mener. Men det var hold da kæft. Ja, alligevel, ind i mikrofonen. Når du vidste, at jeg elskede Mario, det var noget alligevel. Jeg tror, der er mange piger, hvor hvis jeg havde kommet hen og sagt, undskyld, jeg har faktisk 2 Gameboys, hvis vi kan spille, så kan vi faktisk spille sammen, ikke? Så vil de sige... Tag hjem. Ja, nørd. Det tror jeg også. men det startede jo med, at vi var blevet stillet en opgave på tyskturen. Ikke? Jo. Vi skulle jo ned og lave... Jeg kan helt ærligt ikke huske, hvad opgaven var. Nej. Fordi jeg gjorde absolut ingenting. Jeg gik jo meget op i det. Jamen, hvad var opgaven? Jamen, det var, at vi skulle interviewe nogle tyskere. Okay. Så jeg havde jo med min gruppe lavet langt talepapir og alt, vi skulle... Ja. Og du? Jeg ramte Reeperbahn. Ja. Som det første. Jeg tror, vi var dernede 9:30 om morgenen. Vi var tidligere afsted. Mig og mine gutter, vi ramte Reeperbahn, som er den bargade med alle stripklubberne. Den ramte vi klokken 10 om morgenen. Ja. Og så var vi ligesom bare der hele dagen. Seriøst? Hele dagen. Og det startede med, at vi blev ribbet. Jamen skal I da hygge jer meget mere, end vi har. Vi har slet ikke hygget os. Nej, men det kan så også ses i min karakter, hvor meget vi hyggede os. Okay. Fordi det starter med, at den eneste stripklub, der havde åbent, der bliver vi jo simpelthen ribbet af 2 stripper. Fordi ude foran, der er der sådan et skilt, hvor der står free shot when buying a beer. Og man er vel jyde. Ja, det er man. Så et gratis shot, hvis man køber en øl. Jo tak. Så vi går derind, og der sidder ligesom 2 sådan helt afdankede stripper oppe i baren, du ved.
og tænkte, hvorfor er vi her klokken 10 om morgenen? Der var der ikke nogen idioter, der kommer ind på det her tidspunkt. Men der var Men de havde åbent alligevel. De havde åbent, de var jo de eneste. Ja. Så de har jo set et hul i markedet, fordi der var jo 10 andre stripklubber, der holdt lukket. Ikke? De var den eneste. Ja. Og deres forretningsmodel var jo så også at prøve simpelthen at ribbe dumme turister. Det var det, vi fandt ud af, fordi de spørger så de her 3 stripper, om de må drikke med os. Og vi tænker da bare, drik løs da. Det skal da være velkommen til. Så de sætter sig ned ved siden af os, og så går de op og henter champagne og appelsinjuice. Jeg tænkte, det var alligevel voldsomt. Vi sad jo med vores gratis shot og til vores øl, fordi vi var på SU, ikke? Og det begynder de så at drikke, og vi hygger os med dem, sidder og snakker lidt. Min ven Rune, han er lige op og prøve en stripperstang. Det får vi lige filmet. Vi skulle lave en opgave jo. Ja. Det var smart. Fordi I skulle da interviewe dem på tysk. Så havde I jo... Ja, men det kommer til historien, hvad det var, vi kom med hjem med til at lave en opgave. Den kommer til sidst. Og da vi så ligesom havde fået vores øl, og vi tænkte, lad os lige prøve at ramme en anden bar, så siger vi tak og farvel og beder om regningen, og så vil de jo lige pludselig have, at vi skal betale for det, de har drukket. Nå. Og vi snakker... Det er jo snydbedrag. 70 euro per glas champagne, og 40 euro per glas appelsinjuice. Jamen, det er jo... Det var en pap. Hvem har da sagt det nu? En papjuice. Det kom i sådan en lille papæske. 40 euro. Men de har jo ikke sagt det er 300 kroner for et glas appelsinjuice. Ja. Gange 2, det er 600 kroner. Så de prøver at ribbe os for omkring 2.000 kroner på det her tidspunkt. Det kan de jo ikke. Nej, det var sgu da også det, jeg sagde. Og vi kommer jo for helvede derind med, at vi har set, at der var et gratis shot, og lige pludselig vil de have, at vi skal betale 2.000 kroner. Ja, for det de har drukket. Yes. Men det er jo ikke noget, I har. Jeg er iskold. Min ven Rune der, han prøver ligesom at være den der pleaser og siger, kan vi lande på midten og sådan noget. Jeg siger, hold nu kæft, vi skal slet ikke lande nogen steder. Vi skal ikke betale noget som helst. Og min ven Mathias, han sidder bare, du ved sådan, han er slet ikke til stede. Han melder sig bare ud af den der, ikke? Og jeg er bare sådan, we won't pay for anything. We won't pay for that shit. Og de begynder at true med at ringe til politiet. Og vi siger, prøv at høre, du ringer bare. Ja. Hvad fanden vil du sige til dem? Ja. Du ringer bare. Jeg har ikke sagt ja til at betale noget som helst. I spurgte, om I må drikke med os. Men du har ikke sagt, giver I en drink eller noget som helst, vel? Så de ender med ligesom bare at råbe og skrige af os, og så går vi, efter vi har betalt for vores 3 øl. Og vi fik vores 3 gratis shots, heldigvis, fordi det prøvede de jo også at tage penge for. Det gjorde de. Yes. Så, men jeg vidste jo, at min plan var, at jeg havde taget de her 2 Nintendo'er med hjemmefra. Ja. Så jeg vidste jo, at planen var at skulle spille med Mathilde. Var det derfor, du havde taget dem med? Ja, det var derfor, jeg havde taget dem med. Så det var jo hele min plan, men jeg tænkte også, at lige at drikke sig lidt mod til, så vi ramte en del bar i løbet af den der eftermiddag der. Og til sidst lykkedes det jo så, at vi så spillede noget Mario Kart og på vej hjem, og det var der, jeg også fik fortalt i videoen, hvor umage jeg skulle gøre mig for at lade dig vinde. det er vel sindssygt. Jeg synes jo, jeg var vanvittigt god. Ja, men det var du ikke. Og vi har jo stadig Mario Kart den dag i dag, og du er ikke blevet bedre. Nej. Det er nok ikke. Og der kommer ny Nintendo i den her uge jo, og jeg vil sige, det eneste spil, der kommer ud, det er Mario Kart, men jeg tror ikke, jeg køber den, fordi det bliver simpelthen kedeligt at spille med sig selv. Det kan jeg godt forstå. Godt. Men det var jo første møde. Men jeg forstår faktisk ikke helt, hvad jeg går galt, fordi jeg kører fuldstændig lige. Ja, men du kan ikke drifte, Mathilde. Nej, du kan ikke drift, vel? Når du drifter, så kommer der røg bag din bil, og når det røg det bliver blåt, så får du boost. Så der er alle mulige små hacks, hvis man er god rigtigt. til det. De hacks bruger jeg ikke. Nej, det skal man være brug for. Men det var vores første møde. Senere hen, så som vi også fik fortalt, så mødtes vi til en fest, hvor vi kyssede for første gang. Men derfra, det er jo der historien den bliver spændende. Yes. Jeg glemte lige at fortælle, det vi kom hjem med til vores opgave. Ja. Alle de andre kom jo hjem med deres lange film med interviews af tyskere. Og der kunne jeg godt mærke, vi har fucket op. Og det eneste, vi havde med, det var en video. Jeg ved ikke, hvorfor vi har taget den med. Det var en video af min ven Rune, der stod på en stripperstang og dansede. Det er jo næsten værre end ikke at have noget med. Det er værre end ikke at have noget med. Det er jo derfor... Og det var efter alle de andre fra din klasse, ligesom havde vist deres interviewsvideo. Yeah. Jeg sad og svedte, Mathilde. Jeg sad jo, mens de andre hvor han ikke snakker tysk. Ja, det var det. Han siger ikke noget? Nej, han siger ingenting. Det var bare det.
Jeg sveder helt ved tanken. Jeg sad og svedte, mens de andre vidste deres video. Jeg tænkte bare, det er lort, det her. Jamen, hvorfor vælger du så ikke at sige til dine venner, det gør vi ikke alligevel, det her? Jeg prøvede at lave sådan en... Jeg prøvede at klippe filmen, mens de andre lavede den og sådan noget, og så prøvede jeg sådan... Og jeg havde sådan nogle tekstbokse. Jeg får helt stress at høre om det. Jeg havde sådan nogle tekstbokse. På tysk, hvor jeg ligesom havde været inde på Wikipedia og prøvet ligesom at lappe et eller andet sammen, hvor at det var noget med barkulturen i Tyskland, og sådan, du ved, hun kunne bare godt se, og hun hadede mig lige siden. Jeg skulle lige til at sige, du har altid sagt, hun havde dig. Nu forstår man måske en lille my, hvorfor. Ja, det var ikke god. Nej. Det var ikke god. Altså... Og jeg prøvede at løse det. Ved, fordi jeg var virkelig ikke særlig god til tysk, fordi vi havde en tysklærer i folkeskolen. Vi havde ikke en tysklærer i folkeskolen, så vi havde kun vikar. Så det vil sige, at vi altid bare var oppe og spille fodbold. Så er det statement også vi lærte ikke tysk. Jeg var det er jo også... mange år bagude, da jeg så kom på gymnasiet. Og jeg prøvede at løse det ved ligesom at få en tysk tutor, og tog troligt til tysk en gang om ugen. Hold kæft, hvor var det hårdt, mand. Ja. Og jeg lavede jo perfekte stile, og det var skidedyrt og alt sådan noget der. Jeg endte lige med et 2-tal i mundtlig og et 4-tal i skriftlig. Det skriftlige er jo lidt unfair. Det hele var unfair, fordi at det var i første G, at vi tog til tysk tur, ikke? Så skulle jeg åbenbart bruge 1,5 år på ligesom at rejse mig for den der. Ja, det er rigtigt. Og hun var så nedtur. Ja. Jeg havde min tysklærer. Ja. Vi havde hende også til historie, ikke? Jeg gik fra et 4-tal i historie, og jeg var god til historie. Jeg gik fra et 4-tal, til vi fik en ny tysklærer, så gik jeg til et 10-tal. Ja. Det siger bare lidt om, hvor meget du bliver bedømt på din personlighed, og hvor meget man sådan, du ved, altså hun kunne bare ikke lide mig. Nej. Og det afspejlede sig i alle de karakterer, hun gav mig. Og det var pisse unfair. Ja. Og det er derfor, jeg synes, at karaktersystemet ikke fungerer på den måde der. Fordi at jeg er altid en, der har cracket jokes og været funny guy. Jeg kan ikke lade være. Det er jo også det, jeg lever af den dag i dag. Det er jo at være funny guy. Jeg har aldrig nogensinde sådan fået ros for det, eller blevet embraced for det. Alle lærere har jo altid hadet mig for det. Det er jo også forståeligt, hvis det er noget, der forstyrrer undervisningen. Jeg føler godt, man måske sådan kunne prøve at tage det sådan lidt ind og ligesom sige, hey Victor, det er lidt forstyrret, men kunne du prøve måske at bare forberede noget sjov omkring det her? Så kunne vi jo måske afsætte et eller andet. Altså, du vil prøve at sætte noget gang i den her kreativitet omkring det, fordi det er jo en skill at være sjov. Men jeg har fået ikke særlig gode karakterer langt størstedelen af min gymnasietid, før jeg så ligesom prøvede at tage mig sammen til sidst, og fik rigtig, rigtig gode skriftlige karakterer, men mundtlig helt af helvedes til. Men vi kyssede til den der fest, og det var jo ligesom startskud på, at der skulle chattes lidt, fordi hun skulle vendes over. Og jeg inviterede dig hjem. Yes. Hvad skete der? Du inviterede mig til Brabrand. Brabrand, det er jo sådan lidt kendt for at være, kan man sige, snusket. Det er jo der, Gellerupparken ligger, kan man sige. Så det er jo det, man forbinder med Brabrand. Det er det jo, ikke? Ja. Men det er jo sådan der, det sker lidt farlige ting nogle gange. Det er i hvert fald det, man hører i medierne. Ja. Så hvis man aldrig har været i Brabrand, så kan jeg godt forstå, det er det, man tror. Jeg har aldrig været i Brabrand, men man har kun hørt sådan ting i medierne. Yes. Så jeg tænkte, for satan, der sker det her i Brabrand, det er der, han bor, nå. Du troede, jeg boede lige midt i Gellerupparken. Ja, det troede jeg. Og det var om aftenen, jeg skulle derhen jo. Ja. Så det var jo mørkt. Yes. Så jeg tænkte, okay, det er sådan lidt. Men jeg vil rigtig gerne være sammen med dig. Ja. Så kommer jeg hjem, står af, begynder at gå lidt ind i en skov, og du siger, velkommen til mit hud. Det er lidt kikset sagt. Ja. Men det er også fantastisk sødt. Ja. Nej, stå nu ved. Det var fucking røvkikset. Nej, det var ikke røv. Det var det ikke. Og sige velkommen til mit hud. Det var det, jeg godt kunne lide ved dig. Nå. Det er sådan lidt, du er sådan lidt... Nå, okay. Og så kigger jeg ligesom bare fra for mig, og så er der bare et palads. Ej, palads, Mathilde, rolig nu. Mine forældre boede et stort hus, det er rigtigt. Ja. Men et palads, det er måske... Det var i hvert fald rigtig stort. I forhold til, hvad jeg har forestillet mig, føles det jo som et palads. Og din mor, hun kom bare ind, vi sad på date jo ikke, for første gang nogensinde, kom hun bare ind med ansigtsmasker og trusser. Hej. Det elsker jeg. Jamen prøv, min mor, hun er sådan en, altså, jeg skulle jo hele tiden sige til hende, mor, jeg får gæster. Lad det være med at ligge med patterne frem ud i haven. Ja, jeg elsker det. Det var hele sommeren. Der ligger hun bare derude, du ved, patterne, du ved, ud til alle sider, ikke? Altså, få dem lige, altså, tag dem lige op fra jorden i det mindste, mor, og læg dem på maven, ikke? Altså, helt ærligt, der kommer gæster. Men hun er sat ned med ikke blive færdig. Ja, det skal man heller ikke være. Nej, det er jo, min mor er jo på samme måde, så jeg var vant til det. Altså, som søn af en mor, nej. Jeg har set min mors patter
flere gange. Altså, du ved, de er lige der. De er lige på nethinden, Mathilde. Jeg kan godt se dem for mig. Ja, og det har jeg bare ikke behov for. Det er mere sådan, det er sådan en ting, sådan, det har jeg ikke behov for. Nej. Det måtte gerne være stoppet, inden jeg begyndte at danne en hukommelse. Men sådan er hun iskold, ikke? Men det skal være. Men så kørte det jo lidt derfra, og det var jo lidt som om, at jeg glemte lige at fortælle, hvornår sidste bus den gik. Ja, det glemte du. Jeg havde faktisk spurgt et par gange. Du havde spurgt et par gange. Og du havde sagt, det skulle du nok, det skal du nok, der er masser af tid. Ja, men det ude fra Brabrand, der den sidste bus, den går 12:30. Så kan man ikke komme hjem længere. Nej. Ja. Men det gjorde heller ikke noget. Det var hyggeligt, og jeg vidste også, at jeg er en good guy. Jeg kan bare godt lide, at vi chiller sammen og sådan noget, men det er ikke sådan, jeg prøver sådan at være sådan... Nice. jeg prøver... Så du er meget good guy. Så jeg holdt lallerne over dynen, og Mathilde fik lov at låne nærmest en hel flyverdragt med lås på, og så skulle jeg nok holde nallerne væk. Ja, du var rigtig sød, men det var fandme hyggeligt. Og det så gik det jo hurtigt derfra, hvor vi skrev meget frem og tilbage, og vi mødtes mange gange, allerede et par dage efter, og sådan nogle ting. Ikke? Så skulle jeg møde din far for første gang. Yeah. Første gang, jeg møder Mathildes far... Der stikker. Det er en anden historie. Det er sgu en anden historie. Fordi det var lidt på en anden måde. Han havde en hund dengang, og han var meget, meget øm over den. Ja. Det var sygt spøjs. Men vi kommer hjem til hans hoveddør, og jeg banker på, og han åbner sådan på klem, og bare ligesom kigger sådan lidt ud, før han så kun stikker sin hånd ud, og ligesom giver mig noget i hånden. Og så lukker han igen. Og så står jeg ligesom derude foran hans hoveddør, med hånden fyldt med hundegodebidder. Jeg svedt, mand. Så åbner han igen, og så siger han, ja, jeg har lige lukket den ind. Nu sætter du dig på trappen. Han har ikke hilst på mig på det her tidspunkt endnu. Han har ikke sagt, hej, hvad hedder du? Og sådan noget. Han siger bare, sæt dig på trappen, tag skoene af. Okay, fair nok. Jeg har hånden fyldt med hundegodebidder, men jeg prøver da lige med en hånd der, ikke? Og så siger han, nu lukker jeg hunden ud lige om lidt. Du må ikke kigge den i øjnene. Du skal kigge op i loftet, og så skal du fodre den en godbid ad gangen. Mit hjerte hamrer med 200 km i timen på det her tidspunkt. Fordi, altså, hvis det er en stor rottweiler, der kommer... Og du ikke må kigge den i øjnene. Og jeg ikke må kigge den. Det var det, jeg forventede. At der kom en muskelhund, som bider. Og jeg er blevet bidt af en hund en gang før. Og sådan ja, det er jeg sgu bange for. Det er man nok til at indrømme. Jeg kan godt være bange for hunden. Selvfølgelig. Yes. Så jeg sidder der, du ved, og det kører bare derudad, ikke? Og jeg tænker bare, nu åbner han døren, så kommer der en... Så åbner han døren. Ud kommer en hvid pudelhund. Bomuldshund. Sådan en her lille fyr. Så lidt, altså cirka 40 cm lang. Lårene med halen. Den gladeste hund, jeg nogensinde har set. Ja. Men din far, han kører stadig, du ved, op i det der tempo der, ikke? En gang. Og jeg står virkelig sådan, og klapper den, imens den står og slikker mig på armen. Og sådan noget. Den sødeste hund nogensinde. Men jeg fodrede den bare lige en af gangen. Og det var sådan, jeg mødte din far. Ja. Så kunne vi slappe af. Men der var jo en del med den hund. Måske, tror jeg også lidt. Der gjorde han nok var lidt ræd for, at den kunne finde på noget. Jeg oplevede det i hvert fald ikke. Og jeg vil sige, hvis den havde bidt mig, jeg tror ikke engang, den ville kunne få hul. Nej, det tror jeg ikke. Den var sød, den hund. Ja. Jamen, og så var det hyggeligt bagefter. Og så var det selvfølgelig hyggeligt bagefter. Der er ikke noget der. Nej. Din far er en fantastisk fyr. Jeg elsker din far. Han er virkelig god. Så, men han er sjov med sin hund i hvert fald. Ja. Vi blev så kærester, efter jeg havde været... Meget kort tid efter, faktisk. Faktisk meget kort tid efter, ja. Og det var efter, jeg havde været på sådan en druktur i Prag. Ja. Det var dengang, man tog til Prag, og hvor alle medierne, de ligesom skrev om det. Ja. Jeg blev interviewet til 21 søndag. Ja. Som er det nyhedsprogram med over 1 million seere. Ja. Og hun var så nedtur, hende der journalisten. Hun blev ved med at spørge, sådan, du ved, altså sådan meget sådan, du ved, hun ville så gerne have mig til at sige noget dumt. Ja. Det var helt tydeligt. Ja. Nå, men hvad skal I så lave hernede, og hvad skal I sådan, og jeg står så cracker lige en joke som det første, jeg siger, nå, hvad skal I så lave hernede, og sådan noget, og så siger jeg, jamen, vi skal da ud og se på nogle kirker, og sådan noget der, ikke? Og så står med alle mine venner bagved.
Og så siger jeg, men seriøst, det er meget vigtigt for os, at det var lige, Prag er jo for os den tur, vi har råd til. Vi har ikke råd til at tage til skiferie og sådan noget, men vi kunne komme herned billigt, og det er jo også vigtigt for os at vise, at ikke alle danskere er sådan nogle drukidioter, og opfører sig ordentligt, alle sådan nogle ting. Ja, alt det der, det kom ikke med. Nej. Det eneste, der kom med i maj 21 søndag, det er mig, der siger, jamen, vi skal ned og se nogle kirker. Og så sådan mig, der dapper mine venner op, og sådan, du ved, jeg ligner den største klaphat i hele verden. Det er dårlig stil. Ja, så det ved, og så efterfulgt af da jeg så var gået, stod de jo så i interviewet, der havde de jo så fundet min kammerat, Mathias, som var nok ikke den bedste repræsentant for Danmark. Og han havde så i hele hans interview fuldstændig undermineret alt det, jeg havde prøvet at få den historie omkring. Og jeg stod i gruppe med ham, ikke? Ja. Og det var jo sådan noget... jeg har også taget has med, og sådan noget. Du vil I se mit stash, og sådan noget. Så stod han og sådan, viste det frem, og sådan lidt. Jeg tænkte bare, bro, hvad har du... Altså, er du dum, eller hvad? Han var iskold, altså. Han var lidt en type. Men efter en uge dernede, der kunne jeg godt mærke, at det var sgu lidt sværere at score, end jeg lige troede. Jeg kunne godt mærke, at jeg tænkte sådan, nej, du ved, hele gennem Prag, ikke? Jeg kunne godt mærke, at... Jeg tror, det er nemmere for mig at holde mig til dem, jeg faktisk har scoret. Så jeg savnede Mathilde meget, og så blev vi kærester dagen, jeg kom hjem. Det gjorde du. Og du har købt nogle lysrøde hjemmesko, hvor du var broderet Mathilde på. Ja. Hvor mange gange har du gået i de lysrøde sko? 0, ja. Men de var jo lavet af pap. Ja, men derfor kan du da stadig gå med. Men jeg har gemt dem for evigt. Nå. De er så fine. Hvor er de henne nu så? Jeg tror, de Ej, de er gemt. De er nede i kælderen. Jeg tror ikke på dig. Jo, det kan du bande på. Jeg tror ikke på dig. Aldrig finde på at smide dem ud. Dem kan jeg gå ned og hente. Dem har jeg gemt. Sammen med den planche, du lavede også. Du lavede jo også en planche med billeder af mig, os to og sådan noget, hvor vi har været en månedsdag. 1 årsdag. Ja, 1 årsdag. Det var kun med grimme billeder af dig. Ja, det var rigtigt, men det var sødt. Der har jeg gemt. Jeg tror, det var din morfar, jeg fik til at printe ting ud. Ja, det er sgu da rigtigt. Kun grimme billeder. Ja, men han fattede slet ikke, at det var grimme billeder. Han var sådan, det er så gode billeder af dig, Mathilde. Og det er alle sammen sådan, sad virkelig sådan og skar tænder og sådan noget. Men der var jeg din morfar over. Ja, det gjorde du. Ja. Hvad har vi lært ved at være kærester i 11 år? Jamen, vi har jo lært hinanden virkelig mange ting. Jeg føler, at vi totalt har gjort hinanden bedre. Ja. Jeg lærer jo at være mere selvsikker, og stå fast ved mine meninger, og være ærlig og sige fra. Mm. Og jeg lærer dig at være lidt mere blid, og ikke tage for mange kampe. Mm. Ja, det er du ret i. Ja. Det er om mit temperament. Og dit temperament, ja. Det er faktisk rigtigt. Sådan nogle ting, altså jeg vil sige, hvis jeg skal give et godt råd til alle par, læs, eller få jeres kæreste, pigen i forholdet, til at læse den, der hedder... Mænd er fra Mars, og kvinder er fra Venus. Ja, den har virkelig været god i forhold til mange ting. Altså bare sådan den ting, der har været mest vigtig for os, det er jo det der med, hvordan man håndterer et skænderi. Fordi vi skændes jo altid om sådan nogle små, ligegyldige ting. Ja, det er faktisk men det er som om, at det bliver sådan pustet op til et eller andet... Det er jo heldigvis ligegyldige ting, men det er selve skænderiet, der er nederen. Ja, men skænderiet er nærmest sådan nogle gange, hvor det kan ende med, at vi går fra hinanden, fordi at vi skændes over havregryn. Ja. Eller sådan et eller andet, ikke? Vi kom sindssygt meget op og skændes over, og nu vi skal ikke starte den op igen, fordi så går det galt, men vi kom sindssygt meget op og skændes over, hvorvidt at Miley Cyrus i den der I Will Buy Myself Flowers havde taget lyrikken fra Bruno Mars. Jamen, det er jo så obvious. Det er en... Vi skal ikke starte den op igen. Victor, det er jo en ting, alle ved. Ja, men det var ikke det... Den gik ud på om hun skulle sådan give penge til Bruno Mars-agtigt. Nej. Altså, det var det, jeg mener. Altså, hun har jo ikke taget, fordi normalt, hvis du tager... Nej, hun har ikke taget noget, men det er jo den sang, hun har lavet til en pigesang. Ja, det er jeg lidt uenig i. Nå. Men du mener slet ikke, der ikke er nogen lighedstegn mellem de to sange? Jo, det kan der godt være, men jeg synes ikke, ligheden er særlig stor. Men det vi diskuterede, det var også, hvor stor ligheden var. Og du mente, ligheden var meget stor, jeg mente, ligheden var meget lille. Det er jo den sang, hun har gjort til sin egen. Nystrøm, det var ikke det handlede om. Nej. Det handlede om, at sådan en diskussion, den udvikler sig lynhurtigt til et... stort skænderi, hvor vi simpelthen sidder og har hørt den her sang i bilen,
og nu gider jeg ikke snakke mere om, at så bliver der slukket musikken, og du ved, og så sidder vi ligesom bare og kigger ud i stilhed, ikke? Og det bogen for eksempel har lært os, det er jo det der med, Mathilde, kvinder generelt, ofte i hvert fald, vil gerne finde en løsning lige nu og her, hvor mænd har lyst til at trække sig tilbage i hulen, og ligesom lige prøve at få noget, og lige få noget ro, og så falde ned. Mit temperament, den flyver op, men det flyver også hurtigt ned igen. Men det er klart, hvis piger vil gerne snakke om det, mens mit temperament, den er sprængt skalaen, så føles det som om, at du står med en kæp og prikker til mig, mens jeg bare vil være alene. Ikke? Og der har vi ligesom lært, at okay, så bliver vi nødt til lige at gå hver til sit, men så er det også vigtigt, at jeg ligesom kommer hen til dig. Efter en, fordi du, altså, hvis det stod til mig, så vil jeg godt være sådan, jeg behøver ikke finde en løsning. Jeg kan godt bare være sådan, nå ja, sket, og så snakker vi. Så du ved, vi behøver ikke snakke noget igennem, men det er åbenbart vigtigt for piger, det der med, at der så i hvert fald efter en halv time eller sådan noget, der skal man ligesom snakke det igennem. Ja, eller bare blive venner. Jeg behøver ikke at snakke tingene igennem. Men der skal man lige give hinanden et knus og lige... Ja. Og jeg har sådan en... Jeg vil sgu snilt bare kunne gå i seng sur, og så vågne op igen dagen efter, og så bare være gode venner igen. Det må man ikke. Det må man ikke. Kan solen gå ned over sin rede. Nej, okay. Men det vil jeg ikke have noget imod. Men det er også fair nok. Ja. Men, ja. Så jeg giver dig ro, og når du så er klar, så skal du komme hen til mig, og så bliver vi venner. Præcis. Så min pointe er bare, at alle parforhold altid skændes og skal finde ud af tingene og alt det der, men hvordan man finder ud af tingene, det har meget at sige i hvert fald, og det er heldigt ved vores forhold, nu når vi har kendt hinanden i så mange år, fordi jeg kunne forestille mig, at fordi vores forhold har aldrig været bedre end nu. Altså, jeg tror, at vi skændtes meget mere, dengang vi havde været kærester i 2 år, end 11 år. Vi. Og det er jo bare sjovt, fordi det er jo altid, man skal lige gå i hak med hinanden. Ja, man skal lige lære hinandens grænser at kende, og lige finde ud af, hvor... Ja, og vi er jo så udviklet os med hinanden, og vi er blevet gjort hinanden til bedre mennesker. Jeg tror nogle gange, hvis man finder hinanden lidt senere i livet, så kræver det endnu mere at gå i hak med hinanden. Det er rigtigt. Men alle mennesker skal ligesom gå i hak med hinanden, for at det ligesom skal lykkes hen ad vejen, ikke? Og man kan nok blive ret skræmt, fordi at det er lidt svært at gå i hak med hinanden. Det kan være, det er derfor, der er nogen, der er lidt sværere ved ligesom at blive sammen. Men hvis man så bliver og finder de der hak der, så... Ja. Men selvfølgelig. Der skal også være kærlighed bag det. Det er derfor, vi... Præcis. Så det var sådan lidt vores kærlighedshistorie. Ja. Og det synes jeg egentlig er... er der andet, du ligesom føler, du vil have med? Nej, men jeg føler jo, at da vi blev kærester, så har vi jo bare næsten været sammen hver dag lige siden. Ja. Og hver gang jeg tog hjem fra Brabrand, så kom du sgu og hentede mig igen. Ja. Det har jo været lidt... Det har jo min mor, hun er jo simpelthen målløs. Hun har aldrig oplevet det lignende. Nej. Jamen det kan sgu godt være sådan lidt en... et meget luksusproblem, men det er... Mathilde og jeg, vi har været sammen i 11 år. Jeg kan ikke være væk en weekend fra Mathilde, uden at savne hende for meget. Og det gør jo bare, at jeg ikke sådan rigtig... får foretaget mig noget det er rigtigt nok. Udenom Mathilde, og du ved, det er sådan, det er vores, hvad kan man sige, det er jo nærmest også værre forbandelse af at elske hinanden så meget, som vi gør. Det er, at jeg har en rigtig, rigtig god kammerat, Rune, som vi snakker om at tage på Interrail med, og det vil jeg vil sindssygt gerne på Interrail med Rune, det kunne være fuldstændig magisk. Det kunne det. Men det er min første skræktanke, det er, så skal jeg være væk fra Mathilde en hel uge, det ved jeg da slet ikke, om jeg kan. Altså du ved, med min familie også i gamle dage, når man blev tvunget med på de der ferier, det var fucking, det var jo tortur. Ja, jeg græd hele ugen. Da jeg husker første gang, vi skulle væk fra hinanden, der græd jeg sådan, jeg hulkede Victor på cyklen på vej hjem, fordi jeg vidste, jeg skulle væk fra dig nu. Jeg hulkede sådan her. Vi har det sgu for godt os to. Ja. Vi kunne lige så godt have haft sådan et liv, hvor... vi er jo så heldige, vi bor i Danmark, ikke? Altså, prøv at tænke, hvis jeg kunne lige så godt have været sådan en eller anden lastbilchauffør, eller sådan noget fra Polen, som bliver nødt til at, ligesom, at forsørge sin familie, og være væk i 2 måneder, for at så komme hjem i 2 uger. Altså, du ved, jeg synes godt nok, vi skal virkelig værdsætte, hvor heldige vi har lov at være i Danmark, og kan bruge så meget tid og kærlighed sammen. Med det, man elsker. Ja. Og med det... der vil jeg sige tusind tak, fordi at I endnu en gang har lyttet med til Hyggestuen. Den vokser på dig. Du lovede mig, at den ville vokse på mig. Den voksede på dig. Det har den ikke. Den er faktisk gået ned ad bakke. Hver gang jeg hører det ord, så bliver jeg sådan lidt... Nu bliver vi nødt til også... Det er også fordi, vi mangler en jingle. Vi mangler en jingle til Hyggestuen. Det må være projektet, at jeg skal fremføre nogle jingles for dig. Det vil sige. Det er, hvad det hjælper lidt. Tusind tak, fordi I lytter med. Ja.